Når alvorlig sygdom rammer, rammer den ikke alene patienten, men også familien og de nære venner, de pårørende. Men hvad betyder det for sundhedsvæsenets indsats? I Region Hovedstadens Psykiatri har man spottet et særligt behov hos patienternes børn. Børn er nemlig også pårørende, som kan bidrage med viden om livet derhjemme med mor og far, men som også er sårbare og derfor har brug for støtte udefra. En familiesamtale, det er en pårørende samtale i børnehøjde, og den foregår ved, at patienten sammen med sit barn kommer ind på behandlingsstedet og får en samtale med behandler og en nøgleperson om, hvad for nogle bekymringer har barnet. Barnet får lidt information om, hvad psykisk sygdom er, og barnet får svar på sine spørgsmål. Så snakker man om sygdommen, om hvordan man har det. Der har været rigtig mange gange, hvor min desperation eller min angst, den var blevet projiceret over i min dreng. Og derfor så har jeg nogle gange betalt på en eller anden måde for den angst, som jeg havde, og ikke selv kunne rumme på en eller anden måde. Vi oplever rigtig mange børn, som går og bekymrer sig om, hvad det er, der sker med deres forældre. Og de kan for eksempel være bange for, om deres forældre de nogensinde bliver raske igen. De kan være bange for, om deres forældre dør. De kan være bange for, om det er deres skyld, at deres forældre har en psykisk sygdom. Børnene føler sig lettet efter sådan en familiesamtale. På en eller anden måde, så er der noget, de forstår på en anden måde. Og især også, hvis forældrene har haft en trang til, fordi de har været flove og skamfulde over at være syge og skjule deres psykiske sygdom, så pludselig kan de bedre forstå. Altså det skaber på en eller anden måde en mening for dem. Man kan få mere viden om sygdommen. Plus det er også rart at være sammen med sådan en som hende. Fordi de søde. Plus at man kan få gode idéer til, hvad man kan hjælpe med. Man bliver også meget mindre bekymret. Mange behandlere er rigtig bange for at miste deres behandlingsalliance med patienten. Ved at man taler om deres børn og hvordan det går derhjemme. Men vi oplever, at mange patienter faktisk rigtig gerne vil tale om det, og gerne vil have hjælp til, hvordan de kan fungere som forældre, selvom de har en psykisk sygdom. Så vi oplever faktisk, at det kan styrke behandlingsalliancen, at behandleren taler med patienten og inviterer børnene ind til en familiesamtale. Du skal fortælle til børnene, at moren eller faren er syg, og moren eller faren skal sige, hvordan de har det. Og så er det også, at man ikke skal være alene, men man skal tale med en eller anden. Man kan få hjælp af. Hvis man som sundhedsperson ikke er vant til at inddrage pårørende eller børn som pårørende i behandling, så er det klart, at det, at man så skal til at holde familiesamtaler, og man skal til at have det fokus i behandlingen også, at det kan virke som noget, der kræver mange ressourcer. Men i og med, at vi oplever, at det er noget, der kvalificerer behandlingen, at det er noget, som ikke bare barnet, men også patienten og behandleren får noget ud af, så vil det i sidste ende betyde, at behandlingen den kan blive bedre for den enkelte patient. Hvis ikke vi havde fået nogen, der kunne ligesom støtte os i, at man er nødt til at tale om det, så ved jeg ikke, hvor vi havde været i dag. Eller hvor vi ville have været på længere sigt. Sundhedsstyrelsen har samlet en række anbefalinger til sundhedsprofessionelle om inddragelse af pårørende. Find dem på Sundhedsstyrelsens hjemmeside.